Jesper Bisgaard, I møder jo Brøndby i morgen på hjemmebane, og man må jo sige, at I har en meget tæt kamp på udebane med dem, så hvad bliver det for en kamp i morgen, når I møder dem? Det håber vi bliver lige så tæt en kamp, som det var over i Brøndby. De er et rigtig, rigtig dygtigt fodboldhold. De har også marginalerne med sig, synes jeg, når jeg kigger på deres seneste scoring og en del sejre, de har fået i sidste øjeblik. Men et rigtig dygtigt fodboldhold, som vi skal være klar til at kunne stå imod, både fysisk, men også teknisk. Så det bliver en vanskelig kamp, men vi tror på det og synes, at vi er inde i et godt forløb lige nu og en god stime omkring at få point og så videre. Så det håber vi også, vi får i morgen. Ja, I er jo inde i en rigtig god pointstime, hvor I har fået mange point med i de sidste kampe her over efteråret. Hvad kan I ligesom tage med for dem for også at tage point med i morgen? Nå, men det giver da selvfølgelig noget at tro på de ting, vi render rundt og laver, at det er det rigtige. Og det giver også noget selvtillid for pigerne, at man også kan vinde fodboldkampe og ikke kun tabe dem. Og så kan man sige, at nu handler det om at få skrabet de sidste point sammen, sådan, så vi ikke skal snakke om det her nedrykning længere. Men det håber vi på, at vi kan få i morgen mod Brøndby, selvom at det bliver en utrolig svær kamp. Men vi håber på, at der kommer en masse tilskuere og kan bakke os op, selvom at det er koldt og det hele her. Så er der tæpper på stadion og så videre, så man kan sidde og varme sig lidt med. Tak for det.